Hej. Hej. I dag er det mig. Ham der GX Game. Se, det er mig. Se, det er mig. Kan I se mit navn? Ja, det er pænt. Og jeg hedder ikke GXP Gaming, men GXP Gaming. Garmin. Garmin. Jeg er en pirat. Prøv at se. Det er en diamond, du vil have. Ja, prøv at se. Prøv at se. Nå ja, ups. Jeg kommer til at lave. Jamen, det er klart. GXP Gaming. Appen. Ej, undskyld, helt seriøst. Det kom bare ifra. Det kom bare ifra, mand. Helt seriøst, mand. Jeg kan sgu andre, der hedder GXP Gaming. Garmin. Ja, nu sagde jeg heller ikke Gaming. Jeg sagde Gaming. Jeg tror, jeg har lige set rigtigt. Jeg tror, jeg går lidt på bunden. Jeg vil lige have noget til at tage. Lækkert. Vi kan gå på bunden. Vi kan gå på bunden af bakken der. Bakke der. Ej. Ja, Har du nogensinde tænkt på, at vi mister levelsen? Faktisk. det kan sgu da være. Jeg kan lidt glade mig. Jeg tror jeg faktisk lige skal gå ind på. Au. Jeg vil nå det. Nej. Vi skal gøre noget på familien. Vi ses. Hej. Hvorfor hvad? Vi skal sætte Bo nogle ord af på. Ja, okay. Nu gør vi stadig gang, ikke? Okay. Ja, det var faktisk mig. GX Appen.